Koranen afviser, at Allah skulle have en søn. Den afviser Jesus som Gud kommet til jorden som menneske, og den afviser i det hele taget treenigheden. Alligevel så er der altså noget, der tyder på, at Muhammed i sin plagiering af de bibelske historier ikke helt er lykkes med at sige alt det fra, der fortæller om Jesu guddommelighed og om treenigheden. Lad os se på det. Ifølge Koranen, så er træenigheden det rene vrøvl. Men alligevel, så er der altså noget, der tyder på, at Mohammed ikke helt har forstået, hvordan tingene hænger sammen, og dermed så har han heller ikke forstået at få sit alle de der ting fra i de bibelske historier, som peger hen mod træenigheden. Vi læser fra sura 3, 45. Englene sagde, O Mariam, Allah giver dig det glædelige budskab om et ord fra Ham. Hans navn skal være Messias, Isa, Mariams søn, højtagtet både i denne verden og i den hinside af dem, som står Allah meget nær. Altså, Mariam får et budskab fra Allah, og hvad er det så for et budskab? Jo, det er et budskab om et ord fra Ham, altså et ord fra Allah. Og dette ord fra Allah. Det er en person, hvis navn skal være Messias, Isa, Mariams søn. Personen har flere navne. Han hedder altså både Messias og Isa, og så betegnes han som Mariams søn. Messias, Isa, er ifølge islamisk tradition den samme som Jesus. Jesus er altså et ord fra Allah. Jesus er Allahs ord. Og så fortsætter passagen. Han vil tale til menneskene, både i vuggen og som voksen. Se, det der er et mirakel, der er til at forstå. Et spædbarn, der kan tale. Man kan bringe kritik af voksne mennesker, der hævder at kunne noget særligt, men den går ikke, når det er et spædbarn. Så må det være et mirakel. Mariam undrer sig, for at hun er jomfru, men det har englen et svar på. Han siger nemlig sådan her. Sådan. Allah skaber det, han vil, når Allah bestemmer noget, siger han blot, bliv til, og det bliver til. Når Allah vil skabe noget, så siger han blot, at det skal blive til, og så bliver det til med andre ord. Allah skaber med sit ord. Og dette skabende ord, som vi jo så i begyndelsen af passagen, ja, det er jo Jesus. Så sagt på en anden måde, Allah skaber Jesus med Jesus. Nogle såkaldte lærte hævder, at når Jesus kaldes for Allahs ord, ja, så betyder det egentlig bare, at Jesus er skabt ved Allahs ord. Det er så ikke det, der står. Nej, der står, at Jesus er Allahs ord. Hvor må Allah være stolt af de her øh, såkaldte lærte, at de sådan kan rette ham, når han kommer til at sige noget vrøvl i Koranen. Derudover så er Jesus den eneste, der i Koranen kaldes Allahs ord. Hvis det at blive kaldt Allahs ord øh, blot betyder at være skabt af Allah ved ordet, ja, så har Jesu titel som Allahs ord ingen som helst betydning. Så ville Moses være Allahs ord, Abraham ville være Allahs ord, Mohammed ville være Allahs ord, Jeg ja, selv apostlen Paulus ville være Allahs ord. For slet ikke at tale om grisekør for og geder. Så fortsætter teksten i vers 49. Vi sender ham til israelitterne som sit sendebud. Sandelig, jeg er kommet til jer med et mirakel fra jeres herre. Altså Jesus vil komme med et mirakel fra Allah ham selv. Og hvad er så det for et mirakel? Ja det får vi skam også at vide. Jeg former for jer at lære en fuglelignende figur og puster på den, og straks bliver den til en fugl med Allas tilladelse. Og med Allas tilladelse helbreder jeg den, som er født blind og den spedalske, og jeg genopliver de døde. Jeg fortæller jer, hvad I har spist, og det I opbevarer i jeres hjem. Sandelig, i alt dette er der et klart tegn for jer, hvis I er troende. Jesus former altså en fugl af ler, og så giver han den liv men ifølge Koranen, så er det altså kun Allah, der kan skabe liv. Det finder vi blandt andet i sur 5.23. Og sandelig, det er os, som giver liv og forårsager død. Vi er aftagere. Og her er der to interessante detaljer, som peger på, at Muhammed ikke sådan helt lykkes med at få alt om treenigheden sidde fra. For det første, så siger Allah, vi er aftagere. Allah omtaler sig selv i flertal, hvilket peger på treenigheden. Men selv hvis vi skulle købe det argument, som mange af de her såkaldte lærte kommer med, nemlig argumentet om, at flertalsbetegnelsen det skal forstås som det royale vi, på samme måde som når kongelige i dag omtaler sig selv som vi. Selv hvis vi skulle acceptere det argument, så ligger der jo stadig besønder i teksten, at Allahs vi er aftagere. Allah arver altså noget i forbindelse med liv og død. Men hvis Allah arver noget, hvem arver Allah så fra? For hvis Allah arver fra nogen, så må denne nogen jo eje liv og død. Og denne nogen, der ejer liv og død, og som Allah arver liv og død fra, er dermed i besiddelse af liv og død, inden Allah arver liv og død. Men Teksten siger jo, at Allahs vi giver liv og forsager død. Det er altså Allah, der er i besiddelse af liv og død, inden Allah arver liv og død. Når Allah arver liv og død, og når denne nogen som Allah arver liv og død fra er Allah selv, ja, så må det jo være Allah, som arver liv og død fra Allah. Allah arver altså liv og død fra Allah. Ikke én Allah, men mindst to Allah. For det andet, Jesus genopliver de døde, også en egenskab, som islam ellers hævder, er forbeholdt Allah. De såkaldte lærte påpeger gerne, at alle de her mirakler, de sker med Allahs tilladelse. Deres pointe er, at når Jesus så giver liv, eller skaber liv, ja, så gør han det med Allahs tilladelse, og dermed så er det i sidste ende Allah, der står for skabelsen af liv i Jesu hænder. Men hvordan kan det hænge sammen? Teksten siger jo lige ud, at det er Jesus, der skaber det her liv. Hvordan kan det ændre noget, at han gør det med Allahs tilladelse? Lad mig illustrere det på den her måde. Her har vi Hulk Hogan. Han er kendt både for skuespil og for wrestling. Hulk Hogans rekord for det, man kalder bench press, altså det, at man ligger på en bænk og løfter en vægtstang med hænderne, ja, hans rekord er imponerende 550 pund, det vil sige omkring 275 kilo. Hvis nu Hulk Hogan giver dig tilladelse til at løfte 275 kilo i en bench press, og du så rent faktisk gør det, er det så dig, der løfter de 275 kilo, eller er det Hulk Hogan? Lad mig spørge en gang til, bare på en lidt anden måde. Kan du løfte 275 kilo, hvis bare Hulk Hogan, som kan løfte 275 kilo, giver dig tilladelse til at løfte 275 kilo? Når den islamiske Jesus giver liv til fuglen, så har vi faktisk den samme situation. Som Allah har kræfter til at skabe liv, har Hulk Hogan kræfter til at løfte 275 kilo. Som Allah giver den islamiske Jesus tilladelse til at skabe liv, så giver Hulk Hogan dig tilladelse til at løfte 275 kilo. Som den islamiske Jesus skaber liv, så løfter du 275 kilo. Men ikke nok med, at den islamiske Jesus er Allahs ord og kan skabe liv, han er sandelig også Allahs ånd. Det finder vi blandt andet i Surah 4, 171. folk, Overtræd ikke grænserne i jeres religion. Sig ikke om Allah andet end det, som er sandt. Messias, Isa, Mariams søn, var Allahs sendebud. Hans ord, som han overførte til Mariam, og en ånd fra ham. Så tro på Allah og hans sendebud, og sig ikke tre. Bring det til ophør, det er bedre for jer. Allah er den eneste Gud, priset være ham, at han skulle have en søn. Alt, hvad der er i himlene og på jorden, tilhører ham. Allah er tilstrækkelig som formynder. I den her passage der finder vi altså det samme som i sur 3.45, at Jesus er Allahs ord. Og så tilføjes der så, at Jesus også er en ånd fra ham, altså en ånd fra Allah. Allahs ånd beskrives i flere passager i Koranen. For eksempel, da Mohammed bliver spurgt ind til, hvem ånden er, ja, så svarer han sådan her. Sur 17.85 Og de spørger dig om ånden. Sig, Ånden udgår af min herres befaling, og der er ikke blevet givet jer mere end blot lidt viden. Ånden, altså Jesus, udgår af Aldars befaling. En anden måde at oversætte det på, det kunne være noget i retning af ånden udgår på min herres befaling. Og det minder faktisk ganske meget om den her passage fra Bibelen, hvor det er Jesus selv, der taler. Johannes' evangeliet, kapitel 16 og vers 26-28. Den dag skal I bede i mit navn, og jeg siger ikke til jer, at jeg vil bede til faderen for jer, for faderen selv elsker jer, fordi I elsker mig og tror, at jeg er udgået fra faderen. Jeg er udgået fra faderen, og jeg er kommet til verden. Jeg forlader verden igen, og jeg går til faderen. Jesus er udgået fra faderen, og ifølge sur 1785 er ånden udgået fra Allah. Men vent lige lidt, for her er der noget, som Mohammed og Koranen blander lidt sammen. Det er nemlig ikke kun Jesus, der er udgået fra faderen. Jesus han siger sådan her i Johannes evangeliet 15, 26, Når talsmanden kommer, som jeg vil sende til jer fra faderen, sandhedens ånd, som udgår fra faderen, skal han vidne om mig. Så er altså også sandhedens ånd, talsmanden er udgået fra faderen. Og hvis vi vil vide sådan helt specifikt, hvem talsmanden er, Ja, så kan vi finde det i Johannes evangelisk kapitel 14 og vers 26. Men talsmanden, Helligånden, som faderen vil sende i mit navn, han skal lære jer alt og minde jer om alt, hvad jeg har sagt til jer. Talsmanden, sandhedens ånd, Helligånden er udgået fra faderen. Passagen i sur 1785 siger endvidere, at der er ikke blevet givet mere end blot lidt viden om, hvordan det skal forstås. Men som vi jo allerede har konstateret, så giver Bibelen nu en ganske god viden om, hvordan det skal forstås. Måske er Koranens pointe, at Mohammed ikke er givet mere end blot lidt viden. Ikke desto mindre, så kan vi fra Koranen få en ret god idé om, hvad ånden er for en størrelse. Sura 70, 4. Englene og ånden stiger op til ham på en dag, og den måler 50.000 år englene og ånden er altså to forskellige størrelser. Og da Jesus ifølge Koranen er ånden, så er det altså Jesus, der sammen med englene stiger op til Allah på en dag, der måler 50.000 år. Hvis Jesus er ånden, og ånden er Allahs ånd, ja, så må Jesus jo være Allah. Men samtidig så siger passagen her, at Jesus stiger op til Allah. Altså, Allah stiger op til Allah sammen med englene. Det passer ikke særlig godt med islamisk teologi, men det passer rigtig fint til kristen teologi. Men Jesus stiger sandelig også ned igen på magtens nat. Sur 97, 4. Der nedstiger englene og ånden på deres herres befaling i alle sager. Ånden, Jesus, stiger ned sammen med englene, og han har altså magt i alle sager. Jesus har magt i alle sager. Det passer ikke særlig godt med islamisk teologi, men Igen er det helt perfekt til kristenteologi. Og her var der måske nogen, der kunne indvende, at så er det jo ikke kun ånden, men også englene, der har magt i alle sager. Men her skal man jo altså være opmærksom på, at ånden, Jesus, er med i puljen. Så når ånden og englene har magt i alle sager, så står englene altså ikke alene med magten. De har den i kraft af Jesus, som er med. Sur 40, 15 han er ophøjet over alting, tronens herre. Han sender ånden til den af sine tjenere, han vil, for at advare mod mødets dag. Allah har altså sendt ånden, det vil sige Jesus, til den af sine tjenere, han vil. Og det var netop, hvad Jesus gjorde. Han blev sendt af faderen til sine disciple og alle dem, som ellers gad at høre på ham. Og hvis vi skal forstå passagen ud fra Bibelens angivelse af, at også heligånden udgår fra faderen, ja, så passer det igen som fod i hose. Allah har sendt heligånden, talsmanden, sandhedens ånd til sine tjenere, som både er Jesu disciple og apostle dengang, men det er også Jesu efterfølgere i dag, nemlig alle kristne. Efter Allah skabte mennesket, så gav han den her befaling til englene i sur 1529. Når jeg har fuldbyrdet skabelsen og blæser noget af min ånd ind i det, så fald på knæ for det og i Sura 38, 72, når jeg fuldender ham og blæser min ånd i ham, så kaster jeg ned for ham. Alas ånd, som jo så skulle være Jesus, bliver altså blæst ind i mennesket. Denne indblæsning af ånden er fuldendelsen af menneskets skabelse. Jesus er altså en del af skabelsen, hvilket ikke passer særlig godt med islamisk teologi, men som passer helt perfekt til kristen teologi, hvor Jesus er ordet, lyset, ved hvem Gud har skabt alting. Og skal vi forstå det, som Bibelen skriver uh, Helligånden, så er det netop Helligånden, der i sidste ende giver mennesket liv. Men det var ikke kun det første menneske, der sådan fik blæst Adars ånd ind i sig. Sura 66.12 og ligeledes Mariam, Imrans datter, som vogtede sin kyskhed, vi blæste deri vor ånd, og hun bekræftede sin herres ord og var en af de lydige. Det er værd at bemærke, hvor i Allah blæste sin ånd, nemlig i Mariams kyskhed. Et andet sted, der står det lidt mere, skal vi sige, børnevenligt. Nemlig i sur 2191. Og hende, som bevarede sin kyskhed, efter det blæste vi vores ånd ind i hende, og vi gjorde hende og hendes søn til tegn for verdenerne. Indblæsningen af ånden er det, der gør jomfrufødslen mulig. Jesus indblæses i Mariam, og her skal vi igen være klar over, at Mohammed jo kun for lidt viden. Han har overordentligt svært ved at forstå det åndelige aspekt. Han kan kun tænke på den her begivenhed ud fra en fysisk tilgang, hvor Jesus bliver til, fordi heligånden fysisk bliver blæst ind i Mariam. Men det er nu ikke Bibelens beskrivelse. Her lyder beretningen sådan her fra Lukas evangeliet 1.35. Englen svarede hende, Helligånden skal komme over dig, og den højeste kraft skal overskygge dig. Derfor skal det barn, der bliver født, også kaldes helligt, Guds søn. Så altså i Bibelens beskrivelse, så kommer Helligånden over Maria, og den højeste kraft overskygger Maria. Der er ikke nogen konkret fysisk interaktion, men jomfrufødslen bliver mulig, fordi Gud gør den mulig. Ja, man kunne faktisk sige det på den måde, at når Gud bestemmer, at noget skal blive til, så siger han blot, Bliv til, så bliver det til. Men der er mere endnu. Sura 42, 52. Sådan har vi for dig åbenbart ånd ved vores befaling, og du vidste ikke, hvad bogen var, ej heller troen, men vi gjorde den til lys. Vi retleder ved den, hvem vi vil, af vores tjenere. Sandelig, du retleder til den rette vej. Så altså her åbenbares ånden, det vil sige Jesus. Og hos oversætterne af Dianet, så er det Koranen, der er ånden. Det er lidt mystisk. Det står ikke i teksten. Det er deres egen opfindelse. I teksten står der, at ånden blev åbenbaret. Og igen, så passer det ikke særlig godt med islamisk teologi, men det er helt perfekt til kristen teologi, hvor vores forståelse af åbenbaringen, det vil sige Bibelen, er afhængig af åndens vejledning. Sura 19.17 Hun benyttede sig af et slør over for dem. Så sendte vi vores ånd til hende. Han viste sig for hende i fuldkommen menneskelig skikkelse. Så her er det altså Mariam, der åbenbares ånden. Det er altså igen Jesus, der står foran hende i menneskeskikkelse. Og her er det igen uh, Mohammed, der er lidt forvirret. Han forstår ikke, at det er englen Gabriel, der viser sig for Mariam, og at ånden er Gud selv, der ved et mirakel skaber det lille barn. Men der er mere endnu. Surah 78, 38 Dagen, hvor ånden og englene vil stå på rækker, Ingen vil tale undtagen ham, som den nådest tillader, og som siger det rette. Så altså her er det øh, dommedag, hvor ånden, det vil sige Jesus, står sammen med englene på rækker. Og det er ret interessant, for i en anden passage, der lyder det nemlig sådan her om dommedag. Sura 89, 21-23. Sandelig, når jorden er fuldstændig knust, når din herre kommer, og englene stiller sig på række, på den dag vil helvede blive bragt frem, på den dag vil mennesket forstå. Men til hvilken nytte vil denne forståelse være? Dianets oversættelse har meget belejligt tilføjet en befaling i Ejefald, så det derved skjules, at det er din herre, altså Allah, der kommer med englene på række, og ikke på din herres befaling. Det er altså Allah, der kommer med englene på række, og i sura 78, 38, der er det ånden altså, Jesus, der kommer med englene på række. Ånden må altså være Allah, og da Jesus er ånden, så må Jesus være Allah. Hvis vi skal opsummere, så er der altså flere spor af treenigheden i Koranen. Jesus er Allahs ord, som Allah skaber ved. Jesus er Allahs ånd, som Allah blæser ind i mennesket som fuldendelse af deres skabelse. Jesus er ånden, der udgår fra Allah. Jesus er ånden, der blæses ind i Mariam og bliver til Jesus. Jesus er ånden, der står sammen med englene på dommedag, og Allah står sammen med englene på dommedag. Koranen er ikke sådan klokkeklar på, hvordan det hele hænger sammen, for Mohammed han forstod faktisk ikke ret meget af det, han selv bragte frem. Han kunne ikke forstå det åndelige aspekt ved hverken skabelsen af mennesket eller tilblivelsen af Jesus. Og han kunne ikke kende forskel på, om det var Gabriel eller Ånden, der viste sig for Mariam. Han kunne ikke svare på, hvem Ånden er, og hvordan det hele skal forstås, for ifølge Koranen så har han, og dermed vi, kun fået lidt viden om det. Når han så forsøgte at pille træenigheden og ikke mindst Jesu guddommelighed ud af teksten, ja, så var der altså stadig ganske mange elementer, han ikke fik siddet fra ganske enkelt, fordi han ikke fattede en brille. Og derfor er der stadig spor af trinigheden i Koranen. Velkommen til islam.